I denne lille video præsenterer vi et helt nyt udendørs, virtuelt og interaktivt spil om Tycho Brahe, som kan gøre iPad og iPhone til en konstruktiv del af undervisningen i folkeskolen. Spillet er en app bygget op omkring Tycho Brahes liv og hans død, og det er samtidig en introduktion til renæssancen som periode. Tychos rejse er gratis og kan hentes fra App Store til iPhone 4S og nyere, samt iPad med SIM-kort. Det er GPS-styret, og når appen er hentet, behøver man ikke netadgang. Det betyder, at spillet kan spilles alle steder, hvor man har adgang til et nogenlunde plant areal på minimum 70 x 70 meter, f.eks. en fodboldbane. Alt efter hvordan man forbereder eleverne, kan det med udbytte spilles fra 4. til 8. klasse. Det er enkelt at sætte spillet op og komme i gang. Man starter appen, og derefter trykker man på opret spil. Så fylder man skolens navn ind i, klassens har et navn, og man kan give holdet et navn. Derefter spillerne, som er på holdet. Så skal man sætte spilletiden, og man skal give spillet et navn. Når man har gjort det, er man klar til at vælge spilområde. Det gør man ved at trykke på landkortet, og så viser det sig, at GPS'en meget gerne skulle have fundet ud af stort set, hvor man er henne. Nu er man sådan set klar til at starte spillet oppe i højre hjørne. Og når man gør det, så går det i gang ved, at Jeppe han starter. Hej. Goddag. Jeg hedder Jeppe, og jeg er ikke ret stor. Spillet er opdelt i 5 niveauer, og Tycho Brahes dværg, Jeppe, tager en igennem hans liv fra fødslen i Skåne til den mystiske død i Prag i 1601. Måske bliver gåden opklaret. Eleverne er delt op i hold, som selv finder opgaverne, der er spredt på spilleplanen ved hjælp af det kompas, som er indbygget i spillet. Der er 3 forskellige slags opgaver. En almindelig multiple choice, hvor man skal sætte et rigtigt flueben, og så kan man så få nogle point, hvis man svarer rigtigt. I en anden type skal man ved hjælp af det indbyggede kamera i iPad'en rundt i landskabet og finde forskellige elementer, som har noget med historien at gøre, og dem skal man så gøre noget ved på skærmen. Altså, det er kold tid som i livet. Alle går rundt og fryser, men jeg har det der nogenlunde her. Østre Gademark. Østre Gadeværk. Rasmus Søberg. Nu var Thy blevet rigtig berømt. Kong Frederik den anden var meget glad for ham. Han kastede glans over Danmark. Derfor forærede han øen Hven til Thy, og Thy blev meget glad. Det gjorde fæstebønderne på Hven bare ikke. Den tredje opgavetype i spillet er baseret på den balancechip, som sidder indbygget i en iPhone og en iPad. I den, der er vist her, skal man balancere Thys tamme elg nede i kælderen, hvor den kan mæske sig med Thys øl, og derefter skal man have den op igen, uden at den brækker benene. Det lyder jo temmelig opfindsomt, men det er faktisk baseret på en historisk begivenhed, som man kan læse om i Tycho Brahes breve. Og vi skal undgå forhindringer. Spillet justerer selv antallet af opgaver i forhold til den tid, man på forhånd har valgt til at afvikle det. Man skal ikke forvente, at eleverne kan svare på alle opgaverne. Det kan de formodentlig ikke. Men man kan spille spillet mange gange, og når man gør det, så kan man jo så benytte sig af de knapper, hvor man slipper for at høre Jeppe sige de samme ting, som man muligvis har hørt
før. Og på den måde kan man faktisk spille spillet mange gange og have forskellige oplevelser, fordi at opgaverne bliver forskellige. Dansk Forfatterforening har produceret, Alexandra Instituttet står bag teknologien, og forfatteren Sally Altschuler har udviklet indholdet. Sally Altschuler har også skrevet romanen Dødselixiren, som også handler om Tycho Brahe og hans dværg Jeppe. Den er udkommet på forlaget ABC. De to ting er på ingen måde afhængige af hinanden, men de er til gengæld et glimrende supplement til hinanden. Jeg skal nok sige til dem. Vi skal spille der.